Hej, jeg hedder Ida. Jeg går i 8. klasse på Marie Krogs skole i Farum, og i dag vil jeg give dig mine tre allerbedste råd til, hvordan du bedst muligt laver dine lektier. Mit første råd, det er, at du skal planlægge din uge med de lektier, du allerede ved, du får for. Det kunne for eksempel være, hvis du ved, at du har grammatik i engelsk om mandagen, så kan det være en god idé at lægge det ind i dit schema, at du måske får en sides grammatik for, så du ved, at du skal lave det. Det er så også kun et plus, hvis du så ikke får det for alligevel, så har du mere tid. Det kan også være en rigtig god idé at planlægge det hele en hel uge frem, fordi så sidder du ikke med det den sidste dag og måske ikke engang har tid til at lave det hele. Mit andet råd, det er, at det kan være en rigtig, rigtig god idé at lave sine lektier sammen med sine klassekammerater. Enten i virkeligheden, hvis I har tid til det, og hvis I er god tid, fordi det kan tit blive til, at man fjoller en lille smule, men så er det jo også okay, hvis man har god tid. Men hvis I har god tid, så lav det sammen, og ellers så kan I altid lave det f.eks. over Skype, hvis I ikke har tid til at mødes. Fordi så er der altid en i gruppen, der kan hjælpe dig, hvis der er noget, du har svært ved. I min klasse for eksempel, der har vi en klassegruppe, hvor hvis man har problemer med noget, så kan man altid skrive ind på Facebook, og så kan man skrive, at man har brug for hjælp til noget, og så er der helt klart en, der kan hjælpe dig. Fordi der er altid en, der har styr på det i hvert fald. Mit tredje og sidste råd, det er, at du, når du får en opgave i skolen, at det er en rigtig, rigtig god idé lige at bruge 3-4 minutter på lige at læse det hele igennem først, fordi så har du tid til lige at spørge din lærer, hvis du har nogle spørgsmål, fordi det er rigtig, rigtig ærgerligt at komme hjem med en opgave, og så er der en opgave, man ikke forstår. Fordi så kan man tit få problemer derhjemme, og det kan man undgå, hvis man lige bruger lidt tid i skolen på at kigge det hele igennem først, så man kan forstille sine eventuelle spørgsmål. Det var mine tre tips. Jeg håber, du fik noget ud af dem. Husk at subscribe til God Karakteres YouTube-kanal, så kan du meget lettere følge med i nye studietips, der kommer på kanalen.